Babette. Det var en meget god middag. De synes virkelig alle sammen, at det var en god middag. Jeg var engang køkkenchef på Café Anglais. Vi vil alle sammen huske denne aften, når du rejste tilbage til Paris. Jeg rejser ikke til Paris. Rejser du ikke til Paris? Jeg har ikke noget at vende tilbage til. Alle er de borte. Og jeg har ikke en penge. Ingen penge? Jo, men det er 10.000 franc. Giver du det? 10.000 franc? En middag til 12 au Café Anglais kostede 10.000 franc. Kære Babette, du skulle da ikke have givet alt, hvad du ejede ud for vores skyld. Det var ikke alene for deres skyld. Så bliver du altså fattig nu hele dit liv. En kunstner er aldrig fattig. Var det sådanne middag, du lavede til dem på Café Anglais? Jeg kunne gøre dem lykkelige, når jeg gav dem mit ypperste. Papa vidste det. Achille, papa. Ja, han sagde, det går gennem verden et langt skrig fra kunsternes hjerte. Giv mig lejlighed til at yde mit ypperste. Men dette er ikke afslutningen, Babette. Jeg føler med vidsthed, at dette ikke er afslutningen. I paradis vil du være den store kunstner, som det var Guds mening, du skulle være. Hvor du vil hen,